sammen. Det her er en video, som er en lille indsamlingsvideo, hvor vi gerne vil rejse penge til et kulturprojekt, event, i forhold til en masse af min fars efterladte kunstværker. Han har efterladt sig en stor mængde af billeder og skulpturer og digte, og det vil vi rigtig gerne dele med lokalbefolkningen i og omkring Nørre Aaby Sogn og Middelfart Kommune. Og i de her arkivskab, der finder vi en masse digte og små kruk, som han har skrevet igennem 25 år. De her mange digte, der er min bror og min søn og jeg ved at lægge musik og melodi til. Bevægelse og forbrug skaber en kultur, der bryder tidens konstanthed og dermed naturens bevarelse. Og her i skabet finder vi utallige kridttegninger og kultegninger. Andre skabe, der finder vi mange af de samme tegninger, men her ramt ind. Her i garagen, der er der i vores oprydning dukket over 300 forskellige skulpturer op. Jeg og mine søskende, Nørre Aaby Borgerforening, andre lokale netværk og venner her omkring håber, at så mange af vores venner, kolleger, sociale netværk, professionelle netværk vil støtte os og bidrage med små eller store beløb til dette kulturprojekt. Mange håbefulde hilsner fra mine søskende og jeg og Nørre Aaby Borgerforening. Regnestykket ikke er matematik, men balance så gendanner liv og bevarer klodens energi. Som ubevidst kultur, der genføder det at bevare.